tit nummer 2. Ja. Yes. Og det er Monte Cabal. Det er det. Lige det er præcis. Ja. Og det er jo også fordi, nu har vi lige snakket det her fantastiske low-light-kamera, som slår rigtig mange derude på mange. Men nu skal vi til at snakke kalibrering af monitorer, kommer vi igennem. Vi kommer igennem kamerajusteringer osv. Men hvorfor er det, det er så, så vigtigt? Og hvad er det? Det er bare at sige, jeg ved det jo godt, men altså, det er bare at sige, hvorfor er det så vigtigt at få justeret sin monitor? Ja. Der er på et af de kurser, som jeg holder, som der hedder evaluering billedkvalitet, der har jeg faktisk en illustration af noget. Okay. Og hvis man nu ser, at for eksempel, lad os gå bare det billede tilbage der. Ja. Hvis man nu ser for eksempel, at hvis man går ned i den store Foner, som der nu er lukket, eller et andet stort firma, så kan man sagtens se, at monitorerne er jo forskellige. Ja. Men hvis vi nu, hvis vi nu producerer for på det blå billede, ja. så blev det. Skal man nok lige sige, altså den monitor der sidder i midterste række yderst til venstre, ja. Den er jo lidt blå i det. Det kan vi nok se. Så hvis vi bare vi brugte den som reference, så blev alle billederne color graded efter det look som man havde der. Det vil sige, så bliver det meget mere anderledes forkert på de andre. Ja. Så derfor har vi nogle standarder. Og de standarder, der prøver alle fabrikanterne at tilnærme sig performance så korrekt som overhovedet muligt. Det er farverum, det er opløsning, det er alle de parametre, som der ligger i det, at sort ligger korrekt, og hvidt ligger, og gamma, og, farvemætning og sådan noget. Og for lige at hive det derned, hvor det hører hjemme, så, eller ikke hvor det hører hjemme, men altså sådan så, at dem, der sidder derude og har lavet en eller anden video for en kunde, og nu snakker vi jo ikke high-end, fordi de er med på det her, men altså, hvad hedder det, hvis vi har en videojournalist eller noget. Whatever. Som, en eller anden. Som kommer hjem med sine ting en og sager. YouTuber. Ja, det kan det være, for eksempel. Ja. Ikke? Som kommer hjem med sin materiale, og så sidder man måske og dimser lidt med at justere på sin monitor lidt med, vi gør lidt af sådan nogle ting, og drejer lidt på, så synes jeg, det ser meget godt ud. Lur mig, om den person ikke har kommet ud til sin slutkunde på og så siger, ups, det ser helt anderledes, det ser anderledes ud på den skærm. Og så ringer kunden og siger, jeg synes, det ser mærkeligt ud. Mm. Ja. Nej, det gør det ikke på min skærm. Ja. Og det er jo det, vi forsøger at undgå. Ikke? Det er derfor, at man har nogle referenceskærme. Mm. For det, de overholder de her specifikationer, sådan, så man bliver så neutralt et billede som muligt. Det drejer sig ikke om at have en monitor, der er bedst muligt. Det gælder sig om at have en, der er neutral. Som mest neutralt som overhovedet muligt. For man kan sagtens lave fantastiske billeder, men det skal være neutralt evaluering af dem, der sidder color grader, eller dem, der sidder til YouTuberne, når de lægger noget op, og de ikke er helt røde i hovederne. Jeg ved ikke, hvordan vi ser ud, for eksempel, vel? Men, det kan vi ikke gøre for. Nej, det kan vi slet ikke gøre for. Det har vi ikke forstand. Men det kan man så gøre en masse forskellige ting, altså, for det er selvfølgelig op i kameraet. Men det kan også godt være en monitor, der er bare skruet op for lys og kontrast, eller der er. Så, nu, hvis du nu, så får du sådan en, fordi vi har jo reklameret lidt med, at vi havde været Bilka. Du har været Bilka. Ja. Det var lidt provokativt. og købt en skærm, som måske er lidt, lidt alle. Ja, næsten sådan noget. Ja, ikke? Og så siger man, jamen, hvordan kan det være, at den kan blive justeret op til at være neutral, og hvordan gør du det? Ja. Jeg har selvfølgelig nogle testinstrumenter, og jeg bruger eller testbilleder, og jeg bruger nogle prober til at gøre det. Men hvorfor man kan gøre det, det er, hvis man går ind og analyserer lidt dybere i sådan en tv-modtager, hvad har man af mulighed for at kunne regulere, så er det selvfølgelig ikke så nøjagtigt som en monitor til 60.000 kroner. Men hvis nu behovet er, for der er rigtig mange applikationer på sådan en broadcast-skærm, hvor den kan ændre scanstørrelse, den kan ændre dit, og den kan ændre datten, og der er vector waveform i, og der er alle mulige applikationer, af blue only og sådan noget. Og det har vi jo måske ikke behov for, hvis vi kun skal bruge en skærm til at se billedet. Så det drejer sig om, det er at finde en skærm, hvor fabrikanten giver mulighed for at kunne kalibrere sin gamma nogenlunde korrekt, sit farverum nogenlunde korrekt, sådan så vi får et nogenlunde præcist billede. Fordi når du kommer ud til en kunde, eller får en monitor på værkstedet, så tager du din probe og sætter på med nogle testbilleder på skærmen,
Og så skal du have mulighed for at komme ind og justere i de rigtige settings i menuen. Så, ja. Og hvis de ikke er der, ja. Så kan man selvfølgelig ikke gøre det. Vi kender jo alle sammen det der. Men det er jo også de advanced menuer. Det er jo ikke noget, man udvejt på fat på. Nej, nogen kan man... Ja, det kan man sgu godt kalde advanced. Det er lidt dybere ned. Ja. Altså, men alle kan komme til det, ikke? Okay. Men man skal lige vide, hvad det er for noget, man rører ved, ikke? Men vi kender alle sammen, når vi går ned i Elgiganten, eller Power, eller Fona. Nå, Fona virker ikke mere. Men så står monitorerne ved forskellige, når man køber ind og får ved hjem, så kan man sige sport eller film. Eller, og der fandes til forskel på det. Og det er nogle af de faciliteter, som jeg bruger til at lave den rigtige kalibrering. For nogle gange er sports settings korrekt på det og det. Nogle gange er filmmenuen rigtigt på det. Så jeg kombinerer en masse forskellige ting og sager efter hvilket behov. Og det gør du selvfølgelig ud på nogle tests. Vi har nogle billeder faktisk af noget lidt video her, hvis Henrik han lige... Skal vi se det video? Ja, vi skal lige se det video. Ja. Så den her video, den vil jeg så sige... Ja, bare kør. Der er nogle forskellige testbilleder. Og det her, det bruger man for eksempel til at sætte sin saturation og kigge på sit sort signal. Det her, det bruger man til at sætte sin korrekte scanstørrelse. Det her, det bruger man til at se det rigtige niveau i sort. Og det næste, der stænder man det, så man har den fulde dynamikområde oppe i bit i de høje niveauer. Her kan man, er der gråskala, hvor det er indikeret, hvilket bit der er hvad. Det der kan man bruge til at måle på, at den mørke af de felter der, det er 50%, så det bruger man til gamma. Det her, det er til kontur. Det er det til saturation til de monitorer, som der ikke har blue only, som man brugte på den første. Det er måske... Det gamle dage. Ja, men det kan man så bruge til sin consumerskærm, det der til at regulere farverne op og ned, mætningen med sig, og så finde det niveau, som der passer. Den blinker. I kan ikke se, den blinker nu, men hvis I regulerer på, hvis I kun regulerer på jeres laptop, det kan I ikke. Og så er der... Også en ting, det er, hvis man kender sine billeder, for eksempel de tre damer der, de forskellige saturated, så ved man også, at man kan lære sig selv, hvordan er det her skal se ud. Mm. Og så lærer man simpelthen at tjekke billedet, om det er rigtigt. En god ting, farveangivelse, Lego er altid skide gode, for de holder fandme farverne. Altså rød, grøn og blå, det holder de meget styr. De er rene farverne, ja, simpelthen. Ja, det er de. De er totalt styr på det her. Fordi tingene skal jo se ens ud, når man bygger en rød mur. Nemlig, og dengang vi var børn, der var røde klodser, og dem vi kører i dag, de er nøjagtigt samme røde farve. Lige præcis. Ja. Så, men for at gøre en lang historie endnu længere, så kan man jo sige, at det vil sige, i princippet, man kan gå ud og erhverve sig en monitor, som ikke koster en spidsen af en jetjager. Nemlig. Man kan kontakte dig og sige, prøv at høre, jeg har tænkt mig at købe den her skærm her, kan den trilles ind til at komme til at passe. Og det, nu hopper jeg lige over til det her billede her, fordi... Ja. Jeg skal lige se engang her. Den det er jo en... På der. Sådan. Hvad hedder okay. Det er jo... Men det, jeg lige vil sige med det, det var, nu at det her nok lige lidt dårligt eksempel i virkeligheden. Men hvis vi nu hopper tilbage her. Her er der sådan x antal fladskærm. Ja. Ikke? Der er tre stykker. Og hvis de nu var sat op ved siden af en anden, i en studiekontrol, eller et eller andet sted, på noget web-tv, et eller andet sted, hvor der ikke er så mange penge til rådighed, som andre steder i branchen, og det er jo generelt efterhånden, at der bliver færre og færre penge derude, så vil man opleve, at der kan være købt forskellige fabrikater og sådan nogle ting, og så ved man bare lige pludselig, at... Det er ikke det nemmeste, så. Ja, det er virkelig op ad bakke. Det er med på, men stadigvæk, man kan få dem justeret så godt, som det kan godt være, at hvis de er forskellige, altså... Så kan det ikke lade sig gøre, vel? Men altså, men det der er i det, det er, at man ligesom ved, at de her skærme, de er justeret så godt, som de nu kan. Ja. Og der er ikke noget med, at nogen lige har været inde og lige drejet lidt i en eller anden billedkontrol, ikke? Jeg vil hellere tilbyde kunderne det. Inden de går ud og køber nogle monitorer. Så ringer de til mig og siger, du ved du hvad, vi skal bruge 6 monitorer til en væg eller et eller andet. Hvad kan vi gøre der? Vi har et budget til det. Så kan jeg hjælpe dem så langt som overhovedet muligt. Ja, og det er jo klart sådan noget, at man har flere skærme siden af hinanden. Det er virkelig svært. Men det er virkelig vigtigt, at de ligner hinanden, ellers er det rent til grin, man har. Jamen, der er der nogen, som der har nogle skærme, der sidder sådan rent til grin. Ikke? Men, vi nævner ingen navn her, Lorie. Altså, igen, så, hvad hedder det, så opstår der bare sådan en frustration.
Altså, ja. Og det er alle mulige steder, at, at jamen, det ser fint ud på denne her skærm, og det ser fint ud her. Så derfor så er det vigtigt, at man får kalibreret sine skærme, også i virksomheder, så siger man til, prøv at høre, den her skærm, det er den, vi vurderer det på. Ikke? Tag det ind i den her suite her, og spil det herinde, fordi hvis det er den, der spiller, så kan man få det justeret efterhånden, men altså sige, det her, det er vores reference, den ved vi, den spiller. Ikke? Og det er selvfølgelig, nu taler du så også om, kommer ind til en professionel money, som hvis de har det der, det er jo klart. Og det tager Erling jo også, ikke? Men der sidder jo rigtig, rigtig mange derude, som jo efterhånden laver alle mulige mindre produktioner, som hvor det er lige så vigtigt, at men det er måske noget, der går op for folk stille og roligt, når det er, at man har haft ørerne i maskinen og kommer til at aflevere noget, som man graded forkert. Altså, der er mange B-suiter, hvor de har en program, og det er bare en ganske mindre monitor, der er som program. Jo, men det kan samtidig være en ganske mindre, men hvis ikke den er blevet kalibreret eller taget sig af, så går det helt op i hat og briller. Det er jo rigtigt, hvad du siger, Søren, på tv-stationer eller på produktionsfaciliteter, hvor netop forvirringen er total, fordi de siger, den er blå, den er grøn, og den er kontrastet, den er kontur, og den har dit og den. Folk er helt forvirret over, hvad pokker det er for noget. Og det kan jeg selvfølgelig være med til at hjælpe til, så vi får en ensartet. Og jeg har en hel del kunder, hvor jeg kalibrerer monitorer for større produktionsselskaber, tv-stationer og sådan noget. Så der... Og så kan det godt betale sig at få det gjort sådan... Ja, ja. Ikke hver 14. dag, men sådan en gang om året, eller man lige får tingene trillet. Han kunde, der altid vil have det, hver halve år tjekker alle hans monitorer. Og det er også monitorer, der står på vægge og floor monitorer i studiet, fordi man tænker, floor monitor i studiet, det er jo bare, så verden kan se sig selv. Ja, men det kunne godt være, at verden skulle se sig selv rigtig sminket. Så er det jo lige pludselig ret vigtigt med, hvordan farverne de ser ud, og det er indstillet og sådan noget. Så der er mange ting, som i stedet for den bare hænger. Jeg tænker, det er meget vigtigt. Det er for eksempel, hvis du skal bruge referencer, og du har brugt måske 500.000 til en reklame, og så kommer hjem og siger noget og siger, ej, det der, det er simpelthen så grimt. Ja. Fordi jeg bruger ret mange penge til. Hvor er det, den der fejl? Hvem er det, som der har fejlen? Mm-hmm. Så kan man sige, det er ikke os, for den er den kalibreret. Så... Men nu skal vi jo også videre, men for 1.400 kroner, hvis man køber en anden skærm til x antal 1.000 kroner, så kan man få lidt. Om ikke andet, så kan man få ro i sjælen, fordi så ved man, den her den er justeret, og så lader man være med at pille ved den selv efterfølgende. Og så kan man, hvis en kunde ringer og siger, det ser altså mærkeligt ud på min skærm, ved du hvad, jeg har kalibreret skærm, så det er også i din anden, den er galt. Det er også vigtigt lige med budskab at sige, det er jo ikke alle skærme, der kan blive kalibreret, så de er perfekte. Nej, men jeg kan som regel altid få noget bedre. Og de første tre, der gætter et eller andet, der har gratis oplejning af monitor. Det kan bare komme ud til. Okay. 1.400 kroner. Det er sgu da også... Det er tre gange. Ja. Det er fandme mange penge, der. Henrik, sker der noget derude på chatten? Er I faldet i søvn derude? Nej, jeg tror sgu, de er gået helt. Der er sgu ikke nogen. De er gået helt. Hvad der er fodbold, så, eller hvad der er den her uge? Det ved jeg så ikke, fordi nu har de lavet lige, der er vores kopper i træk igen her. Ved den frosset. Er I svimmet? Nu skal jeg bare have refresh. Men jeg kan jo lige sige i mellemtiden, det billede, som Søren han viste her, det er fra en studie, eller en MCR, en teknisk central, hvor man har fire skærme. Og det er meget, meget vigtigt, ikke bare, at de er ens farvetemperatur, men også, at kontrasten i den er korrekt, for du kan faktisk få så meget ondt i hovedet, at sidde og kigge på noget højkontrastet nogen. Og de ligger måske og kører på 250 kandeler, men bliver altså helt ør i hovedet at se det der billeder, at de er så højkontrastet. Hvis de er så forskellige fra hinanden, man bliver helt forvirret, man gider slet ikke lå på. Så det her er kalibreret. Blandt andet.